Vi lever i en verden, hvor vi oplever virkeligheden så fjern og der så nær. Vi kan næsten røre den, men ikke andre den, føler vi. Vi går i stå i vores tænker og spin, fører os afsted nær den næste vind. Vi viser verden, det er os, der bestemmer. Lad jer ikke narre, siger vi. Vi lader tænken råde og glemmer verden omkring os, føler os så sikre. Os rammer det ikke, men kan vi være sikre? Mit håb til verden, vis hvem I er, og lad andre følge med. Hold ikke verden ud, kæmp for den, ellers vi vil aldrig mere. Det jødiske museum i Berlin blev første gang åbnet i 1933 i Oranienburger Straße, men blev lukket i 1938. Museet er en selvstændig bygning, der står syd for det gamle Berlins museum ud til Lindenstraße i Kreuzberg i Berlin med en lille vej imellem de to bygninger. De to bygninger er forbundet under jorden, og den eneste indgang til museet er gennem den gamle bygning. Museet ligger på en gammel bombetomt fra 2. verdenskrig, der ikke har været bebygget siden, mens det gamle museums barokbygning er et resultat af en genopbygning efter krigens ødelæggelser. Tæt bag ved bygningerne løb Berlinmuren indtil 1989. Det jødiske museum snor sig i zigzag langt bagud væk fra gaden. Bygningen er lang og smal med 10 knæk, der splitter den op i 11 dele af forskellige størrelser. Den er beklædt med zink, og vinduerne danner et tilsyneladende tilfældigt mønster af snit i overfladen. Nogle steder genkender man dog tegn og symboler, som græske kors et sted, og et andet sted en Davids stjerne, der kommer frem, når en del af bygningen kaster skygger på hinanden, og de så kombineres med vinduerne. Kælderetagen breder sig i forskellige retninger ud fra bygningens grundplan. Den dækker et langt større areal end bygningen og strækker sig et stykke ind under det gamle museum. Den eneste måde at komme ind i museet på er ved at gå ned i kælderen af en mørk grå trappeskakt i den gamle bygning. Kælderen er udlagt omkring 3 forskellige akser, en til ETA, Hofmannsgarten, en til Holocaust-Turm og en op ad hovedtrappen til museets øvre etager. Aksen mod udslettelse fører til Holocaust-Turm. Når man er kommet ind i tårnet, lukker døren tæt til bag en. Indenfor er der tomt. I 4 etagers højde er råt beton, og den eneste lyskilde er en lille lysindfald helt øverst. Ofrene fik at vide, at de skulle klæde sig af, så de kunne blive vasket og desinficeret. Folk, der ikke brød sig om at tage tøj af, blev hjulpet af andre, der allerede havde klædt sig af, eller af mænd fra specialgrupperne jødiske fangere. De små børn græd som regel, for de var ikke vant til at blive klædt af på den måde, men når deres mødre eller medlemmerne af specialgrupperne trøstede dem, blev de rolige, og de legede og talte med hinanden, når de med deres legetøj i hånden gik ind i gaskamrene. Følger man aksen mod immigration, kommer man ud i ETA Hofmannsgarten. Den består af 49 høje hvide betonsøjler stående på en kvadratisk plantegning tæt på. Øverst på hver søjle vokser der buske, mens dernede mellem søjlerne er brolagt med små sten. Grunden hælder endnu mere her end indenfor, og også søjlerne hælder kraftigt. Igennem haven forskubbes forholdet mellem søjlernes og grundens hældninger, så balanceevnen forvirres til snublegrænsen. Haven ligger udenfor, men stadigvæk i kælderniveau. Fornemmelsen af at være udenfor er der, men mest fordi man kan kigge opad. Søjlernes højde, balanceforvirringen og den lave placering gør, at man ikke rigtig føler sig ude i det fri. Den første akse fører som sagt op i museets overjordiske dele. Den lange lige hovedtrappe fører 3 etager op, hvor den ender blindt med et trin i ydermuren. Store bærende betonbjælker skærer rummet på kryds og tværs sammen med lys fra de skæve vinduer. Umiddelbart er der meget lys, fornemmelsen af at komme op fra kælderen. Der er fyldt med skarpe hjørner og spidse vinkler i bygningen, hvilket sammen med vinduernes ubrugelighed som faste pejlemærker gør det lidt svært at finde rundt.